Halløj, mit navn er Martin Riesen Nielsen, og jeg vil godt fortælle dig en historie. I dag skal du høre eventyret om en, der drog ud for at lære folk, der kende af brødrene Grimm. Find dig godt til rette, for historien begynder nu. En far havde to sønner. Den ældste var klog og flink, men den yngste var så dum, at der slet ikke var noget at stille op med ham. Han vil rigtig nok falde sin far ordentligt til byrde, sagde folk om ham. Når der var et eller andet, der skulle gøres, var det altid den ældste, der måtte gøre det. Men når hans far sent om aftenen eller om natten bad ham hente noget, og vejen gik forbi kirkegården, sagde han, Åh oh far, må jeg ikke være fri? For han var ikke så let af en kujon. Om aftenen, når de sad om ilden og hørte på historier, var der tit en eller anden, der sagde, Uh, jeg bliver helt bange. Den yngste dreng sad i en krog og hørte efter, og kunne ikke begribe, hvad det skulle betyde. Altid siger de, at de er bange, tænkte han. Jeg er aldrig bange, men det er vel også en af de ting, jeg ikke forstår. En dag sagde faren til ham, du er nu stor og stærk, og det er på tide, at du lærer noget, hvor du kan fortjene dit brød. Se, hvor din bror er flittig, men al den ulejlighed, man gør sig med dig, nytter ikke en smule. Jeg vil også gerne lære noget, svarede drengen, og der er særlig én ting, jeg kunne have lyst til. Jeg vil gerne lære, hvad det er at være bange, for det kan jeg slet ikke tænke mig til. Den ældste bror lå, da han hørte det og tænkte, du gode Gud, hvor er min bror dum. Han bliver der aldrig i livet til noget. Faren sukkede og svarede, Det vil du som en nok snart lære, men det kan du jo ikke leve af. Kort efter kom dejnen på besøg. Faren klædede sin nød for ham og sagde, at han slet ikke vidste, hvad han skulle stille op med sin yngste søn, som var så dum, så det ikke var til at beskrive. Tænk en gang, sagde han. Det jeg talte med ham om, at han måtte lære noget for at kunne tjene sit brød, sagde han, at han helst ville lære, hvad det er at være bange. Når der ikke er andet i vejen, sagde dejnen, så send ham bare hen til mig. Jeg skal nok sætte skik på ham. Det var faren vel med og tænkte, en lille smule kan det da måske hjælpe på ham. Drengen kom altså i huset hos dejnen og skulle ringe med klokken. Efter et par dages forløb vækkede dejen ham ved midnat og sagde, at han skulle gå op i kirketårnet og ringe. Så skal du nok lære, hvad det er at være bange, tænkte han og listede i forvejen hen til klokketårnet. Da drengen kom derop og ville tage fat i rebet, så han, at der stod en hvid skikkelse på trappen lige over for lydhullet. Hvem der? råbte han, men skikkelsen gav intet svar og rørte sig ikke af pletten. Vil du så svare, råbte drengen, eller se til, at du kommer afsted. Du har ikke noget at gøre her midt om natten. Men degnen blev stående ubevægelig, for at drengen skulle tro, at han var et spøgelse. Da råbte drengen igen. Hvad vil du her? Hvis du er en ærlig kagel, så sig det, eller jeg smider dig ned ad trappen. Åh, han mener det vel ikke så slemt, tænkte degnen og gav ikke en lyd fra sig og stod så stille, som om han var lavet af sten. For tredje gang spurgte drengen, hvad han ville, og da det ikke nyttede, gav hans bølse et spark, så det faldt ti trin ned ad trappen og blev liggende i en krog. Derpå ringede han med klokken og gik hjem og kryb i seng. Dejnens kone ventede længe på sin mand, men han kom ikke. Til sidst blev hun bange, vækkede drengen og spurgte, Ved du ikke, hvor min mand blev Han gik op i tårnet lige før du. "Nej, det ved jeg ikke, svarede drengen. Men der stod en på trappen, der hverken ville svare mig eller gå sin vej, og så troede jeg, at det var en gavtyv og smed ham ned ad trappen. I kan jo gå ind og se, om det var ham, der ville gøre mig ondt. Konen løb afsted og fandt sin mand liggende jamrende i en gro. Han havde brækket det ene ben. Hun bar ham hjem og løb grædende hen til drengens far. Jeg søn har gjort en stor ulykke, råbte hun. Han har smidt min mand ned ad trappen, så han har brækket benet. Jeg vil ikke have ham en time længere i mit hus. Faren blev meget forskrækket og skændt dygtigt på drengen. Hvad er det for slemme ting, jeg hører om dig, sagde han vredt. Det må jo være djævlen selv, der har faret i dig. Hør nu, far, sagde drengen. Jeg er ganske uskyldig. Han stod der midt om natten og så ud, som om han havde ondt i sinden. Jeg vidste ikke, hvem det var, og tre gange bad jeg ham om at tale eller gå sin vej. Gud ved, hvad for ulykker du skaffer mig på halsen, sagde faren. Gå din vej. Jeg vil ikke se dig for mine øjne. Det skal være mig en fornøjelse, far, svarede drengen. Så snart det bliver lyst, drager jeg afsted for at lære, hvad det er at være bange. Så ved jeg der én ting. Lær, hvad du vil, sagde faren. Det er mig ganske ligegyldigt. Der har du 50-20 daler, Gå så ud i den hvide verden, men sig ikke til noget menneske, hvem du er, og hvem der er din far, for jeg skammer mig over dig. Det skal jeg nok huske, svarede drengen. Når det er alt det forlanger, så skal jeg nok lyde jer. Da dagen grydede, stak drengen sine 50'ens 20 daler i lommen og begyndte at gå ud af landevejen, mens han stadig mumlede. Bare jeg vidste, hvad det var at være bange. Bare jeg vidste, hvad det var at være bange. En mand, der kom forbi, hørte, hvad drengen sagde til sig selv, og da de var kommet så langt, at de kunne se galgen, sagde han til ham, Se, der i de træ er syv mænd hængt op. Sæt dig under det og vent til det bliver nat, så vil du nok lære, hvad det er at være bange. Skal jeg ikke gøre andet, sagde drengen. Det var nemt sluppet. Hvis jeg så hurtigt kan lære det, skal du få min 50. 20 daler. Kom herhen igen i morgen tidlig. Drengen gik hen til galgen og satte sig der og ventede til det blev aften. Han kom til at fryse og tændte et lille bål, men ved midnatstid blev det så koldt, at han alligevel ikke kunne blive varm. Vinden tog fat i de hængte, så de dinglede frem og tilbage, og han tænkte, hvor må det være koldt for dem deroppe, når jeg ikke engang kan holde varmen. Han fik med lidenhed med dem og kryb op og tog dem ned, den ene efter den anden. Derpå rodede han op i ilden, fik det til at brænde klart og anbragte dem alle syv rundt om, for at de skulle varme sig. Ilden greb fat i deres klæder, men de rørte sig ikke af pletten. Tag jagt, sagde han, ellers hænger jeg op igen men de døde hørte ingenting og sad ganske roligt og lod deres klæder brænde. Der blev han vred og sagde, hvis I ikke vil passe på, vil jeg ikke hjælpe jer. Jeg vil ikke brænde for jeres skyld. Og så hængte han dem op igen. Derpå satte han sig vilen og faldt i søvn. Næste morgen kom manden og ville have sin 50-20 Nu ved du vel, hvad det er at være bange, spurgte han. Hvor skulle jeg vide det fra, svarede drengen. De deroppe har ikke engang givet at lukke munden op, men har været dumme nok til at lade den smule pjalter, de endnu havde på kroppen, brænde op. Manden kunne nok indse, at det ikke nyttede at forlange pengene, og gik sin vej, mens han tænkte, han er ikke til at komme nogen vej med. Drengen begav sig videre ud i verden og begyndte igen at snakke med sig selv. Bare jeg dog kunne få at vide, hvad det er at være bange. En kusk, der gik bag efter ham, hørte ham snakke og sagde, Hvad er du for en? Det ved jeg ikke, svarede drengen. Hvor kommer du fra? spurgte kusken. Det ved jeg ikke. Hvem er din far da? Det må jeg ikke sige. Hvad er det, du går og mumler i skægget? Åh, oh, jeg ville ønske, at der var nogen, der kunne lære mig, hvad det er at være bange, svarede drengen. Men der er ingen, der kan. Sikke noget dum, snak, sagde kusken. Kom du, kom med mig, så skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Drengen gik nu med kusken, og om aftenen kom de til en kro, hvor de ville overnatte. Da de gik ind i stuen, sagde drengen igen højt. Bare der dog var nogen, der kunne lære mig, hvad det er at være bange. Verden hørte det og sagde alene. Hahaha, her skal du nok få styret din lyst. "Til dig stille, sagde hans kone. Der er allerede så mange, der har sat livet til her. Det ville være synd, hvis de kønne øjne ikke skulle se lyset mere. Men drengen sagde, hvor svært det end er, vil jeg lære det. Det er jo det, jeg har ud i verden for. Han lod ikke verden have fred, før han fortalte, at der der i nærheden lå et forhekset slot, hvor man nok kun få at vide, hvad det var at være bange. Kongen havde lovet den, der ville våge tre nætter derinde sin datter til ægte, og hun var den dejligste jomfru, man kunne se for sine øjne. I slottet var der også gennem store skatter, som blev bevogtet af onde ånder. De ville så også blive fri, og der var så mange, at den fattig mand nok ville blive rig ved at få dem. Mange mennesker var allerede gået derind, men ingen var kommet ud igen. Den næste dag gik drengen op til kongen og sagde, jeg vil gerne have lov til at være tre nætter i det forheksede slot. Kongen syntes godt om ham og sagde, du må have lov til at tage tre ting med ind i slottet. Drengen bad om et fyrtøj, en drejebænk og en høvlebænk med en kniv. Kongen lod det alt sammen bringe ind i slottet. Om aftenen gik drengen derind, tændte sig et klart bål, stillede høvlebænken med kniven ved siden af og satte sig på drejebænken. Bare jeg nu kunne blive bange, tænkte han, men det lærer jeg som en heller ikke her. Hen imod midnat kan han så til at råde op i ilden, og der hørte han stemmer hen fra en gro, der råbte. Ja! vi fryser sådan. I tosser sagde drengen. Hvis I fryser, så kom hen til ilden og varm jer. Næppe havde han sagt det, før to vældige sorte katte kom springende, satte sig ved siden af ham og så på ham med vilde øjne. Da de havde varmet sig, sagde de, Skal vi spille kort, kammerat? Ja, hvorfor ikke? svarede han. Men lad mig først se jeres poter. De strækte da frem. Sikke lange nejle, I har, sagde han. Det må vi først klippe af. Derpå tog han dem i nakken, løftede dem op på høvlebænken og skruede poterne fast. Man taber helt lysten til at spille kort, når man ser på de fingre, sagde han, slog dem ihjel og kastede dem ud i vandet. Da han igen ville sætte sig hen til ilden, fremlede der sorte katte og hunde frem fra alle sider, flere og flere, så han til sidst knap kunne være der. De skræk roligt og ville rive ilden fra hinanden og slukke den. En tid lang så han roligt til, men da det blev ham forbruget, greb han sin kniv og råbte, men I ser kommet bort i en fart og huggede løs på dem. Nogen løb deres vej, resten slog han ihjel og kastede ud i dammen. Så gav han sig til at blæse på ilden og lægge den til rette. Men da han så sad og varmede sig, blev han så søvnig, at han ikke kunne holde øjnene åbne. Han så sig om og opdagede, at der henne i krogen stod en stor seng. Det er jo udmærket, tænkte han, og lagde sig i den. Men da han havde lukket øjnene, begyndte sengen at løbe rundt og få rundt i hele slottet. Det var ret, sagde han. Bliv bare ved. Sengen for videre, som om den var forspændt med seks heste, op og ned ad trapper, og så på en gang Bum! Væltede den helt om, og så lå han der med hele sengen over sig. Han slykkede i midlertid tæpper og puder væk, gravlede ud og sagde, Værsgo, kør nu bare, hvem der har lyst. Så lagde han sig ved ilden og sov til den lyse morgen. Da nu kongen kom og så ham ligge der på jorden, troede han, at spøgelserne havde slået ham ihjel. Det er dog skade for det smukke unge menneske, sagde han. Drengen hørte det og rejste sig op. Oh, så galt er det da heller ikke, sagde han, Kongen blev meget forhundret og glad og spurgte, hvordan det var gået ham. Rigtig godt, svarede han. Nu er den ene nat forbi. De to andre går også nok. Han gik så ud til verden, der gjorde store øjne. Jeg troede rigtig nok ikke, jeg skulle se dig igen, sagde han. Har du nu lært, hvad det er at være bange? Nej, svarede drengen. Det hjælper slet ikke. Bare er der dog var der vil lære mig det. Den næste nat gik han igen ind i det gamle slot, satte sig hen til ilden og begyndte sin gamle vise. Bare jeg nu kunne blive bange, ved tid hørte man larm og buldren. Først sagde det, så stærkere og stærkere. Så blev der helt stille. Men på en gang lød der et højt skrig, og der faldt et halvt menneske ned fra skorstenen. Hej, råbte han. Det er for lidt. Der mangler det halve. Larmen begyndte nu igen. Han hørte støjen og hylen, og nu faldt den anden halvdel ned. Vent lidt, sagde han. Jeg vil først blæse lidt på ilden. Den havde gjort det og vendte sig om igen, så han, at de to stykker var sat sammen, og der sad en gyselig mand på hans plads. Det var ikke meningen, sagde drengen. Det er min bænk. Manden ville på ham væk, men det fandt drengen sig ikke i. Han skød ham bort og satte sig igen på sin plads. Der faldt endnu flere mænd ned, den ene efter den anden. De hentede dødning i ben og to dødning hoveder og gav sig til at spille kejler. Drengen fik lyst til at være med og spurgte, må jeg spille med? Ja, hvis du har penge, svarede de. Jeg har penge nok, sagde han. Men kom her med jeres kugler, de er ikke rigtig runde. Derpå tog han dødning af hovederne og satte dem på drejebænken. Nu vil de trille bedre, sagde han. Hej, nu skal det gå i en fart. Han gav sig så til at spille med dem og tabte nogle af sine penge. Da klokken stod 12, forsvandt det alt sammen, og han lagde sig roligt til at sove. Den næste morgen kom kongen for at høre, hvordan det var gået. Nå, hvordan har du haft det? spurgte han. Jeg spillede kejler, svarede drengen, og tabte et par skilling. Har du ikke været bange? Bange? råbte han. Nej, jeg har været rigtig lystig. Bare jeg du vidste, hvad det var at være bange. Den tredje nat satte han sig igen på bænken og sagde ærgerligt. Bare jeg dog nu kunne blive bange. Og hen ad midnat kom seks høje mænd ind med en borg. Det er nok min fætter, tænkte han. Han er jo død for et par dage siden. Han gav sig til at vinke og råbte. Kom kun, lille fætter. De stillede lige kisten på jorden, men drengen gik hen, løftede låget og så, at der lå en død mand. Han følte på hans ansigt, der var koldt som is. Vent lidt, så skal jeg varme dig, sagde han, gik hen og varmede sin hånd ved ilden og lagde den på den dødes ansigt. Men det blev ved med at være lige koldt. Han tog ham derop af kisten og satte sig ved ilden med ham og gnidede hans lemmer for at blodet kunne komme i bevægelse. Da det heller ikke hjalp, faldt det ham ind, at når to ligger i seng sammen, varmer de hinanden så godt. Han lagde derfor den døde op i sengen, dækkede ham til og lagde sig ved siden af ham. Efter en lille tids forløb begyndte den døde der også at røre sig. Der kan du se, lille fætter, sagde han. Nu har jeg da varmet dig. Men den døde rejste sig op og råbte. Nu kvæler jeg dig. Hvad for noget, sagde han. Det er for en rar tak. Du skal lige på hovedet tilbage i din kasse. Derpå løftede han ham op, lagde ham hen i kisten og skruede låget til. Og de seks mænd kom og bar den bort igen. Jeg var slet ikke bange, sukkede drengen. Her lærer jeg det aldrig i en evighed. I det samme trådte en mand ind, der var større og frygteligere end nogen af de andre. Han var meget gammel og havde et langt hvidt skæg. Det er en uslinge, råbte han. Nu skal du lære, hvad det er at være bange, for nu skal du dø. Tag det med ro, svarede drengen. Jeg vil også nok det, der skulle have sagt. Dig skal jeg nok få bukt med, sagde manden. Nå, nå, vær nu ikke så vigtig, sagde drengen. Jeg vil nok mindst lige så stærk som du. Nu skal vi se, sagde den gamle. Hvis du er stærkere end jeg, vil jeg lade dig slippe. Kom, så skal vi prøve. Han førte ham så gennem snevre, mørke gange til en smedje, tog en økse og huggede armbolden igennem med et slag. Det kan jeg meget bedre, sagde drengen og gik hen til en anden armbold. Den gamle stillede sig ved siden af og ville se på det, og hans hvide skæg hang ned lige ved armbolden. Da greb drengen øksen, og med et hug slog han en spalte i armbolden og klemte den gamle skæg fast deri. Ha! Nu har jeg dig, sagde han. Nu er det nok din tur til at dø. Han greb nogle jernstang og slog løs på manden, til han jamrende bad ham holde op og lovede at give ham store skatte. Drengen trak så øksen ud og lod ham komme løs. Den gamle mand førte ham der tilbage til slottet og viste ham tre kister med guld, der stod i en kælder. Den ene er til de fattige, sagde han. Den anden skal kongen have, og den tredje er din. I det samme slog uret 12, ånden forsvandt, og drengen stod alene tilbage i mørket. Hmm, jeg finder vel nok ud, sagde han, og famlede sig frem, og fandt også vejen tilbage til værelset, hvor han lagde sig ved ilden og sov. Den næste morgen kom kongen og sagde, Nå, har du lært, hvad det er at være bange? Nej, svarede drengen, hvordan kan det dog være? Jeg har haft besøg af min døde fætter, og en mand med et langt skæg, der har vist mig en hel masse penge, men ingen af dem har lært mig, hvad det er at være bange. Men kongen sagde, du har udfriet slottet, og nu gør jeg dig min datter til ægte. Ja, det er alt sammen meget godt, svarede han, men jeg ved endnu ikke, hvad det er at være bange. Guldet blev nu bragt op, og brylluppet fejret, men hvor glad den unge konge end var, og hvor højt han end elskede sin dronning, så sagde han dog stadig, kunne jeg dog bare blive bange. Det ærgerede dronningen, og hendes kammerpige sagde så til hende, jeg skal nok lære kongen, hvad det er at være bange. Hun gik derpå ned til en bæk, der løb igennem haven og tog en helt spand fuld af karosser. Om natten, da den unge konge sov, træk dronningen tæppet af ham og hældte det kolde vand med karosserne ud over ham, så de små fisk lå og rundt om ham. Da vågnede han og råbte, Åh, lille kone, jeg er så bange, så bange. Åh, oh, ja, nu ved jeg rigtig nok, hvad det er at være bange. Det var alt for nu. Tak fordi du lyttede til Rise fortæller. Jeg håber vi høres ved.